Volkswagen ID.7 Tourer er en ekstremt vigtig bil for VW. Man kan vel nærmest kalde det den elektriske Passat stationcar, og dem har du alligevel set nogle stykker af på de danske villaveje gennem årene. Passaten, der i Danmark nu efterhånden skal ses som en ID.7'er i stedet for, har jo gennem tiderne været bilen, der både kan køre sig direktøren, kan køre sig mellemlederen, men også kan køre sig den børnefamilie, som måske knap nok gider vaske den. Og i den her video, der får du de 5 bedste ting, jeg kan fortælle dig om den her bil, men altså også de 5 værste. Videoen her er bragt til dig i samarbejde med Energi. Energi er det energiselskab, jeg privat benytter til min egen bil, men altså også til huset. Og det gør jeg, fordi jeg godt kan lide den måde, tingene foregår på. Jeg kan bedst beskrive det som ordentlighed, og så er priserne rimelige. Videoen er også bragt til dig i samarbejde med Det Grønne E. Når du finder et værksted, der er ca. 254 fordelt over hele landet, med det her grønne E på facaden, så finder du et værksted, der har specialiseret sig i at servicere og reparere el- og hybridbiler. Sidst men ikke mindst, så er videoen her bragt til dig i samarbejde med Keratech. Keratech er eksperter, når det drejer sig om dæk og fælge og dermed komplet hjul til elbiler. Der ligger relevante links i videobeskrivelsen, og husk, at du allerbedst støtter mig ved at benytte mine samarbejdspartnere. For godt et år siden, der introducerede Volkswagen ID.7. Det jeg nok vil kalde den elektriske Passat. Jeg har lavet en video med den bil, jeg var ret begejstret. Den video, den kan du se via linket heroppe i hjørnet. Nu er der så kommet en stationcar til festen. Det Volkswagen har lært os hedder en Tourer. Og det er heller ikke dumt. Det er det, vi skal tale om i den her video. Lad os starte med at snakke lidt design. En Volkswagen er i min verden en elektrisk Passat. Og derfor så har den også et design, der ikke rigtig støder nogen. Tør man sige småkedeligt? Det her, det er sådan en style-udgave, faktisk en Style S, det vender vi tilbage til. Og det betyder, at du blandt andet har den her lygtebro her mellem forlygterne. Logoet her i fronten, det er belyst, men ellers så er det i det hele taget et design, som, ja, ifølge mig er en smule, ja, lad os bare kalde det småkedeligt. Hen ad siden af bilen, så gør den absolut heller ikke nogen fortræd. Måske egentlig en meget køn, lækker stationcar. Jeg synes, det er meget cool. Men noget, jeg ikke kan stå for ved den her bil, en lille detalje, det er altså de her skørter hen ad siden, som faktisk langt hen ad vejen minder lidt om gulvet på en Formel 1-bil. Jeg håber ovenikøbet, det har en eller anden aerodynamisk indvirkning på bilen. Bilen her, den har jo også nogle tilvalgs 20-tommer hjul. Det vender vi tilbage til, og så lad os prøve at kigge på bagenden. Når man rykker til bagenden af bilen, så er det også nogenlunde, som man forventer. Det støder ikke rigtig nogen. Det er meget kønt. Du har den her store hækspoiler her, typisk for elbilerne. Ellers har du den her lygtebro mellem baglygterne, og igen belyst folkevognslogo i bilen her, hvilket jeg egentlig synes er meget cool. Ellers så er det heller ikke rigtig noget, der støder nogen. En Volkswagen ID.7 bygger som en lang række andre populære elbiler fra Volkswagen, Skoda, Audi, Cupra og Ford på den yderst velfungerende MEB-platform. Men ID.7'eren slår en række rekorder, blandt andet på rækkevidden. Volkswagen siger selv, at en ID.7 med et S i modelbetegnelsen har samme rækkevidde som en Passat med en benzinmotor. ID.7 er også af Volkswagen blevet omtalt som deres mest energieffektive elbil, og det er bestemt heller ikke uinteressant i det elektriske univers. ID.7'eren fås i 2 udstyrsvarianter. Du skal tage stilling til, om du vil have en Pro, eller om du vil have en Style. Og som det plejer at være i VW-land, så er Pro det er basisudgaven, og Style det er den udgave, du egentlig gerne vil have. Og sådan forholder det sig også med en ID.7'er. Det du får ved at opgradere til en Style-udgave, det er blandt andet sådan noget som de her IQ Lights. Dem vil du gerne have. Noget andet, du får ved at opgradere til Style-udgaven, det er Travel Assist, altså den store assistentpakke, og den vil du sjovt nok også gerne have. Derudover får du også bedre sæder. Det vil du også gerne have. Og så er der 60-zonede klima, som du da ikke siger nej til, hvis det er der. Se, her i december måned 2024, der er opgraderingen fra Pro-udgaven til Style-udgaven en merudgift på ca. 40.000 kroner, som du pålægger dig selv. Så kan det godt ske, at du forestiller dig, at så har jeg også fået all the bells and whistles. Det her, det er en folkevogn, det er et tysk produkt, og det betyder, at selvom du tager en Style-udgave, så kan du også godt hælde for betragtelige summer mere udstyr i den her bil. Og inden du som Volkswagen aficionado griber til tasterne og skiller mig ud for ikke at have nævnt topudgaven, den her GTX, den 4-hjulstrukne udgave af ID.7 Touren, så kommer jeg ikke til at beskæftige mig ret meget med den bil i den video her, fordi jeg kommer til at lave en helt separat video med ID.7 Tourer GTX-udgaven i starten af det nye år. Men når først du har besluttet dig for, om du skal have en Pro eller om du skal have en Style-udgave af din nye ID.7 Tourer, jamen så skal du derefter tage stilling til, vil du have standardbatteriet, eller vil du have det ekstra store batteri. Det ekstra store batteri med det store S, ja, det er den måde, du nemmest kan finde ud af, når du kigger på VW's website, hvilken udgave du kigger på. For hvis du tager den, der hedder Pro S eller Style S,
så er det udgaven med det store batteri. Standardbatteriet og det store batteri, det er dybest set det fuldstændig samme batteri. Det er en 400 volts arkitektur, og det er en koboltholdig kemi. Det er det batteri, du kender fra rigtig mange andre biler, der kører på den her MEB-platform. Det skal jeg nok vende tilbage til. Hvis du starter med standardbatteriet, så vil jeg sige, at det batteri, det er mere end tilstrækkeligt for de fleste. Jeg vil faktisk sige, at 99% af den danske befolkning, de vil være længe godt tilfreds med standardbatteriet. Det er nemlig en batteripakke, som man kender fra rigtig mange andre MEB-biler. Den har en nettokapacitet på 77 kWh og en bruttokapacitet på 82 kWh. Det er jo faktisk, hvis man er lidt nørdet, det batteri, der fås sådan i 2 forskellige udgaver. Der er den udgave, som lader med et peak på 135 kW, og så er der den udgave, der har et peak på 175 kW. Det er sidstnævnte, der ligger i den her bil. Men i praksis betyder det ikke ret meget på din 10-80 ladetid, fordi ladekurven er lidt anderledes. Jeg tror, den her den er opgivet til at gå 10-80 på 26 minutter, hvor det andet batteri går 10-80 på 28 minutter. Men det her batteri, det er altså det batteri, du også kender blandt andet fra ID Boss, ID4, ID5, GTX-udgaverne, de firehjulstrukne Enyaqs osv. Det er altså det batteri, du får standard i den her bil. Og standardbatteriet i en ID7 Tour, det er altså nok til at give en WLTP-opgivet rækkevidde på 600 km. Men det er altså, når bilen er leveret på 19-tommer hjul. Det er det, bilen standard kommer med, når sådan, du vælger bilen på Volkswagens website. Hvis du opgraderer til 20-tommer hjulene, som den her bil har fået, så kan du sådan i runde penge trække 40 km fra WLTP-rækkevidden, så den nærmere hedder 560. Opgraderer du så til det store batteri, altså en Pro S eller en Style S, så får du et batteri med en større batterikapacitet og dermed også en længere rækkevidde. Det batteri, det har en bruttokapacitet på 91 kWh og en nettokapacitet på 86 kWh. Det batteri, det lader også fra 10-80% på 26 minutter, simpelthen fordi større batteri, det kan optage strømmen lidt hurtigere, så det piker altså ved omkring 200 kW. Men det store batteri, det er faktisk sådan en bil, jeg står med her. Og det giver bilen en WLTP-opgivet rækkevidde i en Tour, altså en stationcar-udgave i det 7'eren, der hedder 680 km. Igen, så er det på 19-tommer hjul. Hvis du opgraderer til 20-tommer hjul, så er den, jeg mener, det er 642 km. Så kan det selvfølgelig godt ske, at du spørger dig selv, jamen hvis jeg vælger det store batteri, så får jeg vel også noget mere performance. Og nej, det gør du ikke. Hvis det er performance, du går efter, så skal du gå efter den firehjulstrukne GTX-udgave, altså den, jeg kommer til at køre i starten af det nye år. Når du kigger på en Pro eller en Style-udgave af din kommende ID7 Tour, jamen så er den altid baghjulstrukket. Der sidder den her nye opgraderede permanentmagnetmotor fra Volkswagen, som er en af mine absolutte favorit-elmotorer i øjeblikket. Den motor, som nørder vil kalde en APP 550. Navnet 550, det står for det antal newtonmeter, som motoren yder, eller i hvert fald næsten, for den yder næsten 550 newtonmeter, 545 newtonmeter, 210 kW, hvilket svarer til 286 hestekræfter, og det giver den her bil mere end rigelig power. Det fede ved den motor, det er, at den er meget nøjsom på strømmen. Det er faktisk, hvis man skal være lidt nørdet, ikke så meget motoren, der gør, at den er nøjsom, men det er faktisk lige så meget, at da Folkevogn introducerede den her APP 550 motor, som du også finder i en Skoda Enyaq 85, de opgraderede ID4, ID5 og Audi Q4 45 osv., det er den samme motor, der også sidder på bagakslen der, så introducerede man også en ny inverter. Inverteren, ganske kort fortalt, det er den enhed, som tager jævnstrømmen fra traktionsbatteriet, laver det om til trefasers vekselstrøm om til elmotoren, og den er simpelthen bare blevet mere energieffektiv. Så det sammenspil mellem den nye APP 550 motor og den nye inverter, det gør så bare, at bilen får noget mere rækkevidde, simpelthen fordi den bruger mindre strøm. En anden ting, der også er værd at bemærke, det er, at når du køber en dansk ID7, så kommer den altid standard med sådan en DK-pakke, som du ikke kan fravælge. Og i den DK-pakke er der faktisk kun én ting, der er en varmepumpe. Og hvis du går meget op i, at du gerne vil have varmepumpe i din elbil, og du får en parallelt importeret ID7, så skal du lige være ops på, om den har varmepumpen, for på andre markeder, der kan bilen altså godt vælges uden. En Volkswagen ID7 er en praktisk bil med Isofix på bagsæderne og god bagageplads, hvor der er en flytbar dobbeltbund med plads til ladekabel. Det får du desværre også brug for, da bilen ikke har nogen frunk. Opstår behovet for mere plads, lægges sæderne hurtigt ned, og du får nogenlunde planflade bag bagsæderne. Testbilen har Volkswagens velfungerende svingbartræk, der dog har en lidt beskeden trækkapacitet på 750 kg uden bremser og 1000 kg med bremser med mulighed for at veje op til 1200 kg. Lad os starte på bagsædet af ID7'eren. Det første, der slår mig, når jeg sidder heromme, det er, hvor sindssygt god plads der er heromme. Jeg er jo 1,576 meter, og derfor så er det der med ergonomi og pladsforhold osv. Det er meget individuelt. Hvis du er 2,10 meter, så vil det jo ikke være det samme, som jeg oplever. Men det, jeg oplever, det er jo, at der jo nærmest er 1 kilometers plads til mine knæ her. Jeg har også masser af hovedhøjde, hvilket også er rigtig fint. Jeg har plads til at få mine fødder ind under sædet, og så er der selvfølgelig den her flade bund,
hele vejen over, hvilket jeg også synes er rigtig fedt, som man jo kender fra alle biler på MEB-platformen. Noget andet, man kender fra biler på MEB-platformen, som er anderledes her, det er, at de fleste MEB-biler, de har sparet på materialekvaliteten ved bagsædet. Det vil sige, at hvis man banker herop, dejligt bløde materialer, så vil der normalt være hårde materialer herom bag. Men det er de samme bløde materialer herom bag, hvilket jeg synes er super fedt. Det skal siges, at den her bil den har nogle ekstra tilvalg, blandt andet det her interiør herom, det lyse og det lækre osv. Det er super, super lækkert, men det er selvfølgelig lige et ekstra kryds, du skal sætte. Den her bil, den har en interiørpakke plus, som det hedder. Det egentlig giver, det er blandt andet sædevarme i bag. Det er jo sådan, at jeg tager mine unger med ud og prøver de her biler sammen med konen, for ligesom at få en hel families indtryk. Og det er altså blevet sådan, at når vi kører i biler, der ikke har varme ved bagsædet, så synes mine unger, at det er en voksenbil. Udover varme i bagsædet, så får du altså også det her Harman Kardon-anlæg, som jeg ærligt skal indrømme, jeg ikke er voldsomt begejstret for. Jeg synes, det er okay, men det er i hvert fald ikke derfor, jeg vil sætte det der ekstra kryds. Der er nogle flere ting i interiørpakke plus, og det vender jeg tilbage til. Udover det, så har du også et par USB-C-stik, du har luftdyser til bagsædepassagererne, som nævnt sædevarme, du har Isofix, og så har du selvfølgelig også de her kopholdere ved armlænet, og i øvrigt også den her skilem, så du både kan have skiene med på din tur sydover eller nordpå, hvis det er det, samtidig med at du også kan have lægter med hjem fra trælasten. Noget andet, jeg også sætter pris på, det er den mørke himmel, der er her i bilen. Det er noget, jeg godt kan lide. Og så kan jeg altså også godt lide det her ambiente belysning, som i den her bil også er programmerbar. Det er super lækkert, og måske lidt BMW i5 inspireret. På forsædet af ID7'eren, der er der lidt, som du vil forvente, det var, hvis du satte dig på forsædet af en veludstyret Volkswagen Passat. Her, der er lækre materialer, masser af aflægningsplads, du sidder godt i sædet, det hele spiller. Som nævnt, så har den her bil den her interiørpakke plus, og der får du blandt andet klimastyring af de her Ergo Active sæder. Og det, der er i det, det er, at sæderne her blandt andet både er ventileret, de er varmet, der er også massage, der er memory, alt hvad du forventer, der skal være i en veludstyret bil. Men den har den her automatiske klimastyring, hvor der sidder temperatur- og fugtsensorer i sædet, som helt automatisk gør, at sædet kan tilpasse sig dig. Udover det, så får du også her i kabinen den store centerskærm og det lille instrumentkonsol her foran, som giver dig de informationer, du har behov for, samtidig med et rigtig lækker head-up display faktisk også i den her bil. Lad os lige prøve at koncentrere os lidt om centerskærmen her, fordi der får du blandt andet den nye aftapning af Volkswagens software. Det er måske ikke den mest innovative software. Du kan ikke se YouTube, og du kan ikke logge din Spotify ind osv. Det kunne jeg godt savne, men ellers så er alt, som du forventer. Velfungerende, trådløs Apple CarPlay. Jeg formoder også, der er Android Auto. Jeg er selv Apple bruger, så det har jeg faktisk ikke fået testet. Det hele er rigtig responsivt. Når du går ind i navigationsanlægget, så er der en rigtig god ruteplanlægning, der både giver dig estimeret state of charge, du får prækonditionering af batteriet, du får også mulighed for manuel prækonditionering af batteriet, som jeg faktisk ender med at køre mest med, når det kommer til stykket. Altså i det hele taget, så er den her software super fed. Så har Volkswagen jo også lavet den her IDA-funktion, hvor man lige nu oplever, at den er en lille smule begrænset. Så hvis jeg for eksempel siger, hej Ida, navigerer til Eiffeltårnet. Ups, nogle stemmefunktioner er pt. Begrænset. Den er lidt begrænset, men hvis jeg nu siger, hej Ida, fortæl en vittighed. Hvad er hvidt, når man kaster det op i luften, og gult, når det falder ned? Et æg. Gud, jeg troede, det var noget andet, og det var ulækkert. Den er en smule begrænset i øjeblikket, og det skriver man faktisk også i menuen. Men udover det, så vil jeg sige, at der er thumbs up for en meget velfungerende centerskærm, der er responsivt lækker at bruge. Videoen her er bragt til dig i samarbejde med energiselskabet Energi. Jeg har selv været kunde hos Energi i lang tid, og nu er Energi altså også blevet sponsor på min kanal. Jeg er kunde hos Energi, fordi jeg godt kan lide den måde, tingene foregår på, og jeg kan bedst beskrive det som ordentlighed. Og du kan selv prøve at ringe deres support op, så tror jeg, du fornemmer, hvad det er, jeg mener. Udover det, så er priserne også rigtig rimelige. Hver gang jeg køber en kilowatt-time af energi, så ligger de blot godt 5 øre oven på prisen af den rå el. Udover det, så giver jeg 69 kroner i sådan et serviceabonnement til min ladeboks, og for de 69 kroner, der får jeg den fulde refusion på næsten 95 øre per kilowatt-time, jeg lader på min bil, samtidig med at jeg får fuld garanti på ladeboksen, jeg får adgang til energiopladningsappen osv. Der er masser af ting, jeg godt kan lide ved at være kunde hos Energi. Hvis du også er i markedet efter en ladeaftale, måske også en ny elaftale, så tjek det link, jeg har smidt i videobeskrivelsen. I øjeblikket så kører Energi altså en ret skarp pris på opsætning af din egen ladeboks, som bliver din til lige omkring 4.995 kroner. Nå,
lad os komme tilbage til ID.7 Touren her. Når du kører ID.7 Tourer, så oplever du med det samme, at det her det er en ufattelig velkørende bil. Det her det er jo for det første en bil, som gør det, som alle andre MEB-biler også gør. Den har en ufattelig lille vendediameter. Den er virkelig nem at komme rundt med. Den er nem at få parkeret osv. Det er super fedt. Noget andet, der er rigtig lækkert, det er, at støjniveauet det er meget lavt i kabinen. Her i vintermånederne, der er jeg i hvert fald holdt op med at måle støjniveauet, simpelthen på grund af blæsvejr, våde veje, vinterdæk osv. Støjniveauet bliver bare generelt altid højere her om vinteren, og derfor så kan jeg bare berette om, at støjniveauet i kabinen, det er ekstremt lavt. Det er det, jeg vil kalde nok endda den mest støjsvage MEB-bil, jeg har kørt i, og MEB'erne er kendt for at være blandt de meget støjsvage i forvejen. Det er jo sådan, at på trods af, at det her det er en style-variant, så er det også en tysker, og derfor så er du naturligvis mulighed for at tilvælge en masse af lækre ting. Blandt andet så kan du få sådan en eksteriørpakke plus, som den her bil ikke har. I den eksteriørpakke plus, der vil du blandt andet få et progressivt styretøj, og så vil du også få DCC, Dynamic Chassis Control, eller adaptiv undervogn, som man også kan oversætte det til. Det har den her bil heller ikke. Savner jeg det? Nej. Det skal faktisk siges, at jeg har haft DCC i begge de Enyaqs, jeg selv privat har haft, og jeg synes jo, det var da en lækker ting at have, men efter at have kørt mange andre biler, der ikke har den slags, så er det ikke noget, jeg savner, og der vil jeg nok gøre, ligesom den her bil er spækket, altså at spare de penge. Noget andet, jeg gerne vil tale om, det er bilens head-up display. Det fungerer virkelig godt. Det er arrangeret på en måde, hvor det ikke fylder ret meget i dit udsyn, med mindre at den lige skal op og vise dig, for eksempel at dit assistentsystem måske foretager sig noget særligt. Det kan være, om den har godt fat i rattet, har den styr på, hvor stregerne er osv., samtidig med, at den også viser, hvad for en bil den holder afstand til. Og en fed anden detalje, det er, at jeg kan sidde og se mit forbrug i øjeblikket i head-up displayet også. Så er der bilens forlygter. De her IQ Lights, det er altså i særklasse noget af det bedste, du kan få i den her klasse. Det er altså op at blande sig med premiumbilerne. Blandt andet så er det jo et matrix-system, så den ikke blænder de modkørende, samtidig med, at du kører med permanent langt lys. Den har også en anden funktion, som er rigtig fed med, at den highlighter et vejskilt, hvis den skulle finde det. Samtidig med, at simpelthen monoklerne ude i forlygten, de bevæger sig fysisk i den retning, hvor vejen drejer. Det er super lækkert, og det fungerer spot on med godt lysudbytte, god lysstyring. Så er der bilens assistentsystemer, og i en MEB-bil, så fungerer det bare godt. Hvis man har behov for at trække ud over midterlinjen, så gør du bare det, trækker tilbage igen, og så kan du bare med det samme mærke, nu har bilen fat i rattet igen. Der er sensor i rattet, så du får ikke alle mulige bibelip-lyde, på grund af, at du skal påvirke rattet. Bilen har også en rigtig god adaptiv fartpilot, så den holder fin afstand til den forankørende, helt ned til stillestand, starter selv op igen, og det virker næsten organisk, den måde det fungerer på. Ligesom alle andre MEB-biler, så kan bilen også overholde de gældende hastighedstavler, og selv hvis du kører hen til et byskilt, jamen, så tager bilen farten af inden byskiltet, så det passer med, at du lige triller ind over bygrænsen med 50 km/t. Det eneste, jeg måske savner, det er, at du lige kan fortælle systemet, at du gerne vil køre 1, 2, 3, 4, 5 km hurtigere end det tilladte, simpelthen for at kompensere for det, bilen kører lidt for langsomt. Jeg befinder mig i hjertet af Varde. Jeg er i Smedegade. Er du hyppig ser min kanal, så ved du godt, hvad der skal foregå nu. Vi skal til at lave rasletesten. Jeg skal køre på brosten for at se, om det har lykkedes Volkswagen at bygge en bil, der ikke rasler. Jeg tænker mig at køre ca. 15 km/t ned over de her meget ujævne brosten på den her smukke, gamle, middelalderagtige gade. Så lad os prøve. Ingen lyd. Se, noget af det, som den her bil har, det er det, der hedder Park Assist Pro. Det er lidt en gimmick. Bilen kan selvfølgelig parkere sig selv, ligesom man har set i så mange andre biler. Den har dog en lille fed funktion, og det er, at hvis der er et sted, man plejer at parkere, så kan den genskabe den parkering automatisk. Og jeg plejer at parkere pressebilerne lige op ved siden af vores carport, altså ved siden af vores egen bil. Og den kan genskabe de sidste 50 meter, man har kørt. Og nu ligger jeg bare og kører her. Lige om lidt, så vil der komme noget op på skærmen her. Så skal vi prøve det af. Der kom det. Så står der, du kan parkere på test. Altså det, jeg har kaldt området for test. Stop, træd på bremse og tryk på start. Så det gør vi. Jeg rører ikke nogen pedaler. Jeg rører ingenting. Det går ikke voldsomt stærkt. Ja, så tænker jeg, at det begynder at bakke nu.
skal også sige, at den her funktion, den gør selvfølgelig også, at du med appen kan køre bilen ud af smalle parkeringsbåser og sådan noget. Jeg har desværre ikke haft mulighed for at få adgang til appen til bilen i den her pressebil, og derfor så har jeg ikke kunne prøve den funktion af. Så sidder jeg lige og holder øje med, at den ikke rammer mit hus. Ser det ikke ud til. Bil blev parkeret, står der. Og her får du så de 5 bedste ting, jeg har at sige om den her bil, men altså også de 5 værste. Lad os starte med det gode. Den her bil, den kører herregodt. Punkt nummer 2, der bare spiller i den her bil, det er assistentsystemerne. Den tredje positive ting, jeg gerne vil sige om en ID.7 Tourer, det er pladsforholdene i kabinen. Den fjerde ting, jeg gerne vil rose, forlygterne. Den 5. og sidste positive ting, jeg har at sige om ID.7'eren, det er, at kabinen her bare er et lækkert sted at opholde sig. Men så er der naturligvis også 5 punkter, hvor der er plads til forbedring med en ID.7 Tourer. Første punkt på den liste, det er surprise, fabriksgarantien. Ja, det er muligt, men for et relativt stort beløb at forlænge garantien til 4 år, 120.000 km, men 2 års fabriksgaranti, som du altså standard får på sådan en bil her, det er simpelthen for dårligt, og det for mig er en dealbreaker, så jeg føler heller ikke, at jeg helt kan anbefale den her bil med god smag i munden. Jeg har begyndt at lave det her OBC-indeks, og jeg har tjekket, hvad en OBC, altså en onboard charger, koster til den her bil, og det er lige over 14.500 kroner plus moms og montering. Et andet negativt punkt med bilen her, ingen frunk. Punkt 3 på negativlisten handler om bilens anhængertræk. Det er super lækkert, men en trækkapacitet på 1000 kg, mulighed for at veje op til 1200 kg, det er lidt på en bil af den her type. Punkt nummer 4 med tommelen nedad, det er de her haptiske knapper, der er på rattet. Folkevogn har lovet, at de forsvinder på et tidspunkt. Jeg er blevet vant til dem i min egen bil, men det kunne være bedre. Det 5. og for mit vedkommende sidste kritikpunkt, det er det her voice command system, der er i bilen IDA. Jeg synes ikke, det er færdigudviklet. Folkevognen lover ovenikøbet, at der er chat-GPT i den, så måske det bliver bedre med tiden, men lige nu så er det ikke tilfredsstillende. Husk, der kommer en video mere med ID.7 Touren, hvor jeg tager den på langtur og tester alle de her systemer, der skal hjælpe dig, hvordan lader den, komforten, assistentsystemerne osv. Hvis du godt kunne tænke dig at se den video, så husk at abonnere på min kanal, hvor jeg står med pistolfinger herover. Der kan du få en anden spændende video med elbiler. Husk så også at passe godt på dig selv og hinanden på YouTube, og tal pænt i kommentarsporet.